Halløj og velkommen til. Jeg vil gerne starte den her video med at sige tusind gange mange tusind tak. Det gav rigtig god mening det der. Men det er sådan, at jeg er rundt i de der 12.000 subs, og i sidste video der sagde jeg, at der var mange der så med, som ikke allerede var subscribet. Og bare på den ene video der er cirka næsten 200-170 stykker, der var inde og trykke subscribe, som ikke allerede havde gjort det i forvejen. Så specielt tak til jer, også tak til alle andre subscribers selvfølgelig. Men jeg sætter virkelig stor pris på det, fordi det kan godt være, at I tænker, hey, det er bare at subscribe. Men i længden, der betyder det bare meget, ligesom likes. Jeg er ikke en, altså jeg siger lige, hvad er video kort, jeg vil godt lide like. Jeg burde nok gå lidt mere ud af det, fordi det har en betydning for, altså hvordan ens video bliver set, alt efter med likes. Så jeg spørger også lige den her en gang, eller siger den her en gang, om I kan søde lige at like den her video, hvis I godt kan lide den. Jeg kunne godt tænke mig at runde sådan, jeg plejer at få omkring 200 likes, men det er uden at rigtig godt noget ud af det. Kan jeg få 300? 350 måske? Vil det være meget for langt? I don't know. Uanset hvad, inden vi er gang med videoen, så skal jeg selvfølgelig også sige kodekøen i item shop. Det siger jeg hver gang, det er godt, men det er bare en lille reminder. Det er rart for mig, at jeg har fået nogle supporters. Det gør, at jeg kan, ja, ikke leve af det her. Jeg har noget at arbejde ved siden af, men det gør, at jeg kan tjene lidt penge på det, og det er dejligt. Ish. Men lad os komme til den her sådan, video sammen med Nufi, by the way. Ish. Jeg fik sådan en sådan et spørgsmål. Hvad jeg synes om Polar Peak? Nå! Det var et stort fedt ettal. Ja, det er lort. Det var fint før. Det er sådan, yeah, det var udmærket. Men det er lort nu. Så... Jeg fik nok af hans ven. Okay. Så står han ved at race. Ja, han er i gang med at race nu. Lige her. Det når du. Niggas. Han har også en minigun. Ja. Jeg tager lige high. Det er den væk der. Ampen 1 på 30 skjold. Den ene er skaldet. Åh, det er ikke mest. Der er ikke et chop, han er. Han var der. Han er løb. Han er surf. Han er løb. Han er her. Han prøver at chok. Han er løb. Han er løb. Nice. Ush, det er chok der. Han er ikke noget drik. Det kunne være rigtig lækker faktisk. Er han stadig derinde? Ja. Vi løber forbi hinanden, som han har. Han er low. Nice. Han er tørstet. Nice. Han har launchpad, tror jeg. Ja, og boogie bombs. En boogie bomb. Ingen minis, dang it. To mechs endnu. Der er en mech. Altså boogie bombs med. Der er flere boogies. Ja, det er ligesom, man finder dem noget mere nu. Ja, altså jeg har jeg blev booket i starten af gamet, og der var en anden som også bookede, og jeg har lavet nogen lig. Ja. Det er sådan ret vildt. Ja. Jeg tog tilbage. What the fuck? Nå, så. Var det jo meget fedt at høre skud, så de nok mod hinanden. Ja. Måske. Det kan også være, at de bare misklikkede. Det kan også godt være. Jeg bag tog det overvist. Jeg prøver lige at lave en kobe. Ja, det er selvfølgelig... Ja. Så er han jo derovre, så lad os han komme. Ja, lad os gå derovre. Jeg har launchpad. Så de kunne ramme det kunne rigtig godt lavet. Tak. Yeet. Oh, yeet. Jeg har sgu trapped her, mate. Ja, han er død, så det er helt super. Ja, det skal jeg faktisk bare have lov til at være. Det er helt fint. Office. Sådan der. Hold da kæft. Jeg lige havde en først, så havde der været et ekstra fest. Det er faktisk rigtigt. Hold da kæft. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt rusten. Zero deaths. Zero deaths. Jeg vil spille Save the World her, og jeg gør det her på det seneste, for at skaffe en V-box. Hvis man har en RPG i Save the World, den flyver 3-4 gange så hurtigt som en normal RPG. Er det rigtigt? Ja, det er også det. Det er jo bare zombie, man er imod der, så det er jo ikke træls for dem. Hvad det var det? Åh, det er en træls dag. Nej, det er ikke. Jeg hader bare, når jeg er zombie, og så er jeg bare dør sådan. Det er bare sådan, det er sådan game mode, hvor der er speed. Er det lama, der lander lige under? Sådan game mode på speed. Så altså alt.
Altså man movement speed, det var jo sat op, og alt, altså når man skulle bygge, og når man ja, bygge kan så sættes op på den måde, men så kunne man altså løbe hurtigt op af sin egen rampe og sådan ting. Ja. Og når man skulle Gynne? Ja, jeg skulle lige tørre benet. Når man skulle hvad var det, jeg ville sige? Jeg, det var bare, jeg var i tvivl om du, altså jeg var bange for, du døde i IRL. Nå, nej, på den måde, nej, det er fordi, jeg skulle lige så koncentrere mig om trapping. Som ikke er meget koncentreret sig om, men... Ja. Ligesom kunne hver gang vi optog noget, noget Minecraft eller sådan noget. Hvis det var PvP, så vidste jeg bare, hvis han ikke svarer, så fik jeg ind i kamp, og han er brættet, mand. Det er som at spille med fun dog. Han kan heller ikke snakke, hvis han er... Nej, han siger ingenting, så ved jeg bare, okay, han er i fight, jeg skal lige hårdt til ham. Ja, den er lige, jeg kan huske, den var lige ved sådan... Han lagde mig mere? What? Nå. Så er vi da goated. Ja. Yeah. Jo, den er stadig ikke nærmere. Der er nogen i en fail. Jeg går bare til lame af. Han er ramt ud dernede. Jeg tager lige hej herovre. Jeg siger bare lige hej derovre. Hej. Margarina. Au. Oh, han kommer op til dig. Ja. Ej, det gør han ikke. Nice. Er det din shotgun? Nice. Ja, han vil lige droppe til sidst. Ja, var det også sådan, hvor du faldt ud af den? Han lød der. Ja, hvad skal jeg gøre? Prøv at launch. Hans ven kommer. Jeg ved ikke, at det med Svend, men... Jeg sætter lige ned over launchpaddet. Jeg kan ikke bygge. Jeg kan ikke bygge, nej. Det er skuffet. Han kunne snipe ham her. Ja. LOL. Ej, for på det launchpad. Han har ramt en del ham næsten. Er der en ved os? Ja, lige her. Han er cracked. Ja, men også. Min trap. En nok her. Nice. Han kommer ned, ham der. Han skaldede den ene, han nok. Hopper lige en mini, han launcher den anden. Altså han det ligner, han hoppede op i riften. Jeg kommer lige ja, og hvis jeg ikke lige kan finde ham her inden for det næste stykke tid, så er banen der jo også. Fuck, jeg smed min sniper. Vi er enige om, der ikke lige var nogen, der riftede, ikke? Jo, jeg skal have smide min heavy sniper. Gønne. Ja. Du har spillet for meget med mig. Ja, i mindst er det... Jo, ja. Det var ham, der kastede den der. What? Hvad fanden blev jeg sniper? Jeg var sniper eller sådan. Han er low. Han ved. Oh shit, jeg bliver også sniped. What? Han er nok i min trap, ham her. Kønne, jeg... Fuck, jeg kan ikke... Ja, det er selvfølgelig vildt. Det er sikkert... Nej, du... Det er selvfølgelig på den samme knap. Ja, det er selvfølgelig vildt. Det kan godt være, at det var en der. I me a combat, de bada bada. Jeg fandt en lille attack som flåde. Ej, det er lagt ordentligt. Jeg har fundet... No. Kæft, jeg har fundet mange blå SMG'er. Har du fundet en sløv eller sådan noget? Ja, jeg drak. Ja, den på en sløv. Det er min kist! Wow. Ej, jeg viser ud på. Sådan der. Er en push? Det var din kist. Det er min kist! Ja. It's me, Bushman. Na Bushman. Nå, jeg troede du skulle til at sige noget andet, fordi du sådan sagde na na nej. Nå. Jeg sagde it's Bushman, så var det sådan na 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 na. Nå, hvad er det, du Batman melodi? Men det er selvfølgelig også uheldigt. Her kommer Batman. Nej. Nej. Jamen gider vi fandme ikke. Kommer til Arkens farve. Nej. Jeg tror vi kan skyde så mange droner ned og ikke finde en eneste combat. Ja. Men jeg klarer ikke, jeg har en lille attack. Ja, det var sygt. Jeg er en blå. Ej, det er også okay. Ja. Altså, man skal komme fra sådan et sted her uden... Altså, hvis man er her alene, og man kommer uden en combat, så er man sådan lidt... Så er det sådan lidt...
Så er det lidt skuffende. Fucking weirdo, der bare været inde i en. Jamen, jeg tror, jeg løb igennem dem begge to, men jeg tænker ikke over dig. Det ville være mærkeligt, hvis der var en, der bare var land, der er gået ind i en, og så bare, nå, ja, der var lorteloot. Så gider jeg ikke det her. Jeg er fanden combatten. Hvor er du sat den? Ej, jeg gør lige sådan her. Vi gemmer den lige. Nå, ja. Vi gemmer den her. Folk kommer ikke helt herud, men der er zone. Det er selvfølgelig højt, hvis de gør. Men jeg gider ikke lige RPG's i hovedet lige med. Fuck, jeg rammer ikke sløben. Lige ind. Der er været folk ved The Block, dog. Mister jeg bare et virke. Hva? Mister jeg bare mit virke. Nå, det brugte du for fanden, det skulle redde. Nej, bare det er fint nok. Jeg havde ikke tænkt over. Så bliver man bare hosset. Vi spiller GTA nu, fordi det er en del af spillet. Oh fuck, han er for mig. Det er en nok. Sidste er her på mig. Ja, jeg hopper lige på sådan noget skjold. Ej, jeg satte en trap herinde også. Hold da. Hvor henne? Han var i minigun. Ja, det er det. Fucking hell. Jeg spillede den så dårligt. Det er lort. Men det er inde det der, så hvis du kan... du kan ikke engang nå at race mig. I'm going for it. Han er skrællet oveni. Han er død. Han er nok. Han er nok ham der skød. Ja, okay. Jeg får bare nogle mine. Jeg har ikke flere skud til den her. Nej, det er selvfølgelig rigtig vildt. Jeg lige sætter nogle skud til den her. Jeg vil heal hernede. Åh, jeg havde max. Bare lige for at finde ud af, er han i gang med, han er i gang med at heal. Han er i gang med at heal hernede, han har fået ham op, fucking hell, mand. Jeg ramte ham igen, jeg fik en trap igen ved en. Det var begge to. Nice. Jeg ved ikke, hvordan det kom igennem der er en tilbage. De kan lære det, mand. Fucking. Bøsse mig. Jeg ved ikke engang, at jeg fik den der trap igen væggen, men det var meget heldigt. Det fungerede. Jeg har ikke noget bål, har vi? Det er spørgsmålstegn, hvis det, hvis det virker. Ja, jo, her er bål. Jeg kan ikke sætte det herinde. Der er et big shield til dig. Uish! Nå, jeg på den lige sidder faktisk, når jeg spækker mig, så det er lige... hvor er det den her henne? Den der yndlingsemoten der, den er lige... Der var den der. Yes, super. Er her nu. Oh, han er her. Ja. Jeg ved ikke hvor. Han dør til stormen, tror jeg. Og lad lige mig få det kill, hvis han er lort, fordi okay. Jeg har ikke kill nu. Okay. Han... Det er selvfølgelig uheldigt. At Mr. Okay. Casino King, han lige dør, det er det. Men jeg nakkede ham i mækken, han blev bare rest igen. Nå, ja, okay. Jeg gjorde min part. Ja. Det var godt lavet, Nufi. Okay, det er, jeg har aldrig prøvet at vinde over en mech sådan i en 2v2 situation, eller jeg var sammen den sidste, men han gjorde så ingenting. Men i en 2v2 situation, hvor de havde en mech, du gjorde så det meste. Jeg tror aldrig, jeg har dræbt en, der har siddet i en, altså har siddet i, en, i toppen af en mech. For jeg skulle først skyde en skjold væk, og så skulle jeg ramme ham videre bagefter. På den måde? Så ser man lige et tier, så får jeg det der disco-piske ind der. Hende vil jeg gerne have. Ja, jeg ved ikke, hvorfor det er større. Det er ikke mere. Nej, det er faktisk lidt uheldigt. Var den der? Ja, jeg var lige på pletten der. Fuld skjold. Yeah. Ja. Så kom herind. Nå ja. Meget smart. 200 IQ. Jeg sætter mig altså lige den her self-destruct. Ui, længere combat her. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Ting at sige. Det vil jeg gerne. Snakker lidt med sig selv. Der ligger en combat. Det vil jeg gerne. det er mig, det der. Der er nogen herovre side.
Og det slutter herinde. Så folk kommer bare derinde. Okay, han headshotter mig lige. Men jeg får selvfølgelig... Nå, det er Reza. Jeg håber, at jeg får liv igen. Der kommer andre power her. Blæser en, nok det en. Nice. Jeg rammer ikke den der. Og andre med en minigun. Oh shit. Stille og rolig, man. Stille og rolig, man. Stille og rolig. Ring på mig. Han død. Minisager, hvis du kan holde. Ja. Og nu sige, de er en ret stærk position. Jeg har 6 shockwaves. Jeg har 5. Så vi kan sagtens komme derop. Ja. Men jeg tror ikke, de går ud af den der boks alligevel, så hvis vi bare bliver på den her side her og går op, så er vi rimelig godt. Og den side der. Jeg tager den. Jeg er op. Ja, nej. Det var ikke meget, de kæmpede for det. Ja, hej. Low, low. Nice. Han er alene tilbage eller sådan noget, mod nogen. Tror de er nede på den her side. Vi begynder også bare at skyde efter den anden gun. Det er rigtigt. Kæmpe prank. Prank Sinatra kan jeg lade. Oh shit. Fuck. Jeg troede den ville ramme. Ain't knocked. Nice. Jeg kommer ned. Hør ned. Jamen han bliver firstet. Er jeg firstet om bare? Ja, se hvor. Eller jeg tror han på over det. Ja, men så bliver han ramt. Han er hoppet ud. Han er død. Jeg kommer op. Smart han hoppet ud. Hvordan snipede jeg ham? What? Nå, det er fordi jeg snipede ham så først, eller? Nå, ja, okay. Det var fordi jeg ramte ham inden her røde stormen. Hvor er han henne? Han er dernede. First, er ikke sådan. Hvor er det, han er? Lige nede under os. Nå ja. Ej, så lukker det. Lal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 
Ej, selvfølgelig er du heldet. Lolololo. Ej, det er jo heldet. Åh, jeg elskede, at jeg er den grøn, der var så heldig. Nå, han bare, oh shit, og hvad rører noget. Nej, han smækker mig, okay? Nej, ej, selvfølgelig er heldet. You hate to see it. Åh, det er dumt. Åh, jeg fik det skete, de brugte. Som revenge. Skal jeg se, hvor er det henne, hvor er det henne, der. Se. Ind her. Nå ja. Yeah.